Nej, for de kan ikke få det op i luften, vel? Smart. Jo, hold den lige op. Ja, det er godt, det dog. går lidt tid fra, at lyset kommer på grund af, at lyden ikke lige får hurtigt lys. Ja. Du ser klatten, inden du hører det. Lys der! Lys der! Ser lyset. Kan du regne ud? Ja, lyset der! Cirka 1000 gange hører det. Den ligner en lille gennem. Men siden vi er så langt så er Linus, så er det næsten ikke nogen forskel. Fordi de begge to er så hurtige. Ja, vi er tæt på. De er tæt på, at de begge to er så hurtige. Et lynudslag kan godt tage lang tid. Godt dyr! Men så kan de det. Jeg troede lige, den var på plads, den der kommer op i luften, siden det er så lang tid. Jeg uploader til YouTube. Væk fra! Jeg har fået det! Det er mig helt vildt meget. Jeg har fået det, slap nu af. Jeg kan godt finde ud af